så er vi nået frem til højdepunktet 13. start, 100 km internationalt parløb. And Nicky Terpstra looks as though he's about to have company. It's the comeback kid, 22 years of age. Max Pedersen comes out of nowhere, and he's suddenly... ...med sat parløbsfelt her i Ballerup, uden et par nummer 7. Og det består i aften af to, der kender opskriften på at vinde sammen. De har vundet 6-dagesløb sammen med sin egen par nummer 7, tror jeg. Frederik, min æren hedder, er det rigtigt, Michael? Ja, der bliver nikket. ...til 6-dagesløbet hvert år. Så vil vi nemlig gerne have jer til at hjælpe os med at tælle ned fra 10. 4, 3,